Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan arbejde med løkker i MATLAB. Og løkker, det er, når man har mulighed for at gentage en bestemt beregning flere gange. Så lad os prøve at se på et simpelt eksempel. Hvis jeg gerne vil vise en eller anden værdi et antal gange, så kan jeg sige disp 1. Og så lad os lige gøre det lidt mere interessant, så den siger 1, 2, 3 og 4. Kører den her stum kode, så viser MATLAB værdien, jeg sender ind til disp. Disp står for display, og det gør jeg så 4 gange. Men hvis jeg skulle have skrevet alle tallene fra 1 til 100 på den her måde, så tager det en frygtelig masse tid at lave copy-paste til den her del, og det kunne man godt gå hen og blive lidt træt af. Så der er heldigvis alternative måder, man kan bede MATLAB om at gøre noget flere gange. Så hvis jeg for eksempel gerne vil have MATLAB til at tegne de her, eller skrive de her ting på skærmen til fra 1 til 10, så kan jeg sige for en eller anden variabel, vi giver den, og så siger vi en liste af værdier, den skal gøre noget ved. Så skriver vi end, og så er forlykken faktisk færdig. Og det der så kommer til at ske, når MATLAB ser sådan en stum kode som det her, det er at sige, jamen fint nok, k, det skal jeg sætte til værdien, den første værdi i den her liste, 1 kolon t, det giver alle værdierne fra 1 til og med 10. Det kan vi lige prøve at se hernede. Så k bliver sat til at have den værdien af den første element, det vil sige et 1-tal, og så kører vi det, der står mellem for og end inde i forlykken. Og når vi har gjort det, så bliver k sat til at have den værdien af det andet element i listen, og derefter det tredje element i listen. Og hver eneste gang, vi sætter k til en af de her værdier, så kører vi det, der står inde imellem. Så hvis jeg nu skriver disp, og så bruger k herinde, så viser MATLAB os faktisk alle værdierne fra 1 til og med 10, fordi det var alle værdierne i den her liste. Så på den måde kan man få MATLAB til at gøre nogle ting for sig. Ja, hvad vil vi mere gøre med det her? Jo, lad os prøve at se, hvordan vi kan plotte ting. Jeg låner lige lidt kode fra det her plot af komplekse tal. Fordi så vil jeg prøve at tage et komplekst tal. Lad os bare sige, det er set a, kalder vi den her, som er 1 plus 0,1i. Og det jeg så gerne prøver at plotte i figuren her, det er, hvordan set a ser ud, og så set a gange med set a, og set a gange med sig selv 3 gange, og så videre, hvordan det ser ud. Så det første, vi skal have plottet her, det er, hvordan vores set a ligger inde i det her plot. Og lad os bare tage fra minus 3 til 3, og så kan vi køre den her stum kode. Så vil jeg forvente, at dukker plot op, det gør det også. Ja. Og det, der kommer ud her på plottet, det er til dels den værdi af set a, vi har herover. Og så skal vi se, jamen, hvad sker der, hvis vi ganger set a med set a. Og det første, vi kan gøre, det er egentlig bare at tage værdierne her, så siger jeg, at jeg gerne have den i anden. Så kan jeg køre den her stum kode, så får vi tegnet to linjer ind. Det ser fint ud. Og vi kan gøre det samme her for opløftet i tredje. Sådan der, og der kommer flere og flere værdier med ind. Så den lige over i sådan en top, fordi så kan jeg blive ved med at se det. Så langt, så godt. Men nu bliver det træls, hvis jeg gerne vil fortsætte med det her i længere tid. Så i stedet for de her kald til plot-funktionen, så laver vi en forlykke. Og af en eller anden grund, så kan jeg godt lide at bruge k som navn til det her. Så nu sætter jeg k til at skal være værdier fra en liste startende med værdien 2 op til værdien 10. Og så i stedet for det her total, jeg bare har skrevet ind, så bruger vi k. Så skulle den gerne gå ind og tegne faktisk 10 komplekse tal ind heroppe, fordi vi har 1, der bliver tegnet ind heroppe, og så har vi 9 værdier fra 2 til og med 10 hernede. Så kan vi se, hvordan det komplekse tal sådan langsomt bevæger sig rundt omkring det her punkt. Ændrer lige lidt i det, så det bliver total heroppe. Så kan vi se, at den når længere rundt. Jeg vil faktisk gerne prøve at fortsætte det her lidt mere, men laver lige en enkelt ændring, så vi ikke får tegnet alle de her streger ind.
så vi kun har stregen ind til den første. Og så lad os se op til, lad os bare gøre det 100 gange. Så har vi pludselig en spiral, der sådan langsomt vokser, hvor det eneste vi har gjort fra at komme fra et element i spiralen til den næste, det er at vi er gange med den her størrelse sæt af. Men vi har bare fået MATLAB til at gøre det hele for os, og så får jeg tegnet de her fine spiraler ind. Så det man egentlig kan gøre med sådan en forlykke her, det er, hvis man har en beregning, man gerne vil have gentaget et bestemt antal gange, så kan man maste ind i en forlykke, og så vil den gøre det. Og forlykker kan selvfølgelig også kombineres med andre ting, for eksempel if-sætninger. Så lad os se, om vi kan lave noget interessant her. Lige for at vise, at det ikke behøver at hedde k her, så ser jeg lige, at p skal være fra 2 op til 100. Og så skal vi se om, hvad kan vi finde på her. Jeg ved faktisk ikke, om der er en funktion, der hedder isPrime. Det ser sådan ud. Så kan vi sige if isPrime. Så kan vi se, nu bruger jeg lige en funktion, vi ikke har snakket om før, men fprintf er en måde også at skrive til skærmen på, hvor man har lidt mere kontrol over, hvad der er, der bliver skrevet. Jeg kan så sige, at jeg vil indsætte et heltal på den her plads, og så kan jeg skrive en tekst efterfølgende, og så skal jeg fortælle, hvad det er for et tal, der skal sættes ind her, det er så p. Så det den her stum kode gør, det er, at den går ind og siger, sætter p til at være 2, og så spørger den, er p et primtal? Hvis det er tilfældet, så kører vi den her stum kode, og så er vi færdige. Så lad os se, hvad der kommer ud af det. Det bliver godt nok en lang linje her. Jeg skal lige have indsat en backslash n, der betyder, at den skal gå ned på næste linje. Så det vi nu får MATLAB til at gøre, det er, den faktisk printer alle vores primtal ud for os, fra 0 op til med 100. Og vi kan faktisk arbejde lidt videre med det her, og så sætte en else på. Så kan vi sige, er ikke et primtal. Og så får vi printet alle værdierne ud, og vi har nu kombineret det med den her if-sætning, så vi kan se, jamen, hvad sker der egentlig undervejs. Er 23 et primtal eller ej? Det er et primtal. 22, det er ikke et primtal. Så på den måde kan vi få undersøgt, jamen, hvad sker der for forskellige steder her i koden. Vi kan få lov til at gentage den samme stumkode flere gange. Vi kunne kalde en funktion, vi selv havde lavet. Vi kan gøre ret mange forskellige ting. Og det er rigtig stærkt, at man kan få computeren til at gentage en stumkode, som man gerne vil have kørt mange gange. Det gør også, at man ikke kommer til at skrive forkert. Hvis jeg nu skulle have skrevet disp 1, disp 2, disp 2, disp 3, disp 4 osv., så er der en risiko for, at jeg på et eller andet tidspunkt skriver forkert. Der er færre linjer kode her, jeg kan skrive forkert i. Det vil sige, at risikoen for at lave en dum tastefejl, den bliver mindre. Så kan vi lige prøve at lave en sidste ting, som egentlig tester, om et tal er primtal. Så lad os tage et tal, der hedder, hvad bliver det? 35. Så vil jeg prøve med forskellige værdier op til det her tal, og se, jamen, går tallet op i det. Og det kan jeg gøre det ved hjælp af en funktion, der hedder mod, som tager det tal, jeg skal bruge som input, og så det tal, jeg vil prøve at dele det med. Og så hvis resultatet det er lige med 0, så går det her tal op i number. Og så kan jeg skrive en divisor i. Og så kan jeg skrive de tal, jeg gerne vil have sat ind her. Så nu kan jeg skrive p, og så number. Og lige nu gider jeg ikke gøre noget hernede. Så det vi får at vide nu, det er, at 5
er en divisor i 35, og 7 er en divisor i 35, og 35 er også en divisor i 35. Om vi skal tage den sidste værdi med, det kan man sådan lidt diskutere. Men vi har i hvert fald lavet et lille program i MATLAB, der kan finde ud af, hvilket tal, hvilke heltal går op i et andet heltal. Og det er bare lige de her 5-6 linjers kode, der skal til for at gøre det. Når vi kan kombinere en forlykke med en if-sætning, så er der rigtig mange ting, vi kan undersøge. Så det håber jeg, I har lidt mod på at eksperimentere rundt med. Det er et af de værktøjer, vi skal have på plads. Den sidste ting, jeg skal have vist jer, det er, at der er noget, der hedder et breakpoint, der siger, at hvis jeg løber ind i sådan en break, så hopper jeg ud af den her forlykke. Så det, der sker her, det er, at vi kører igennem forlykken et vist antal gange. Vi kan lige skrive fprintf, og så p lige med, og så den her værdi. Så kan vi se, hvor langt p når. Og så kan vi se, at p bliver sat til 2, til 3, til 4 og til 5. Så det var det, der skete herop. Så når jeg frem til, at 35 delt med 5, den division går op, fordi vi har en rest på 0. Og så printer vi den her linje ud med, at 5 er en divisor i 35. Så rammer vi break, som betyder, at vi stopper forlykken. Og derfor ser vi ikke, der sker mere. Havde jeg fjernet breaket her, så havde vi set alle værdierne af p fra 2, og så hele vejen op til 35, og så de tilhørende tekster, der skulle skrives ud i den forbindelse. Så med det her, så er I godt rustet til at give jer i kast med at bruge forlykker til at lave gentagne beregninger inde i MATLAB.